Vidste du, at det derude er en superdimona med en spændvidde på 16 meter og en topfart på 150 km i timen? Det er helt vildt. Det er vel fedt nok. Jeg hedder forresten Emilie. Ja, William. Hvorfor er du her egentlig? Altså, ikke for at være ond eller noget, men jeg har bare ikke set dig her før. Min mor arbejder her. Jeg tog egentlig bare med. Nå, hvad arbejder hun med? Det er ikke rigtigt. Vil du ikke høre en joke? Hvilket bogstaver kan flyve? Ænder. Du er altså vildt om det. Ved du, hvad der kunne være fantastisk? At komme op og flyve i et rigtigt fly. Du ved, sådan at se verden oppefra. Emilie til kontroltårn, vi anmoder om at lette. Det er i orden. Så letter vi! Jeg bliver nødt til at gå. Er du okay? Det er ikke rigtigt noget. Kæresteoplever. Ikke rigtigt, men på en måde. Jeg tror godt, jeg ved, hvad du mener. Jeg ser, at jeg går sammen. Det er bare... Hun er flyglad. Jeg er ikke så glad for at fly. Inden du kom her, var den pige helt alene. Hendes største drøm er at blive pilot. Men hun kan bare ikke rigtigt efter den ulykke. Nogle gange bliver man nødt til at tage andres behov. Før sin egen. Jeg er nødt til at gå. Hør. Hvorfor gik du bare? Jeg løg. Min mor arbejder her slet ikke. Jeg kom egentlig, fordi... Jeg vil mindes min far, som jeg har mistet i et flystyrt. Jeg har ikke nærmet mig noget flyvende siden. Men så mødte jeg dig. Jeg blev i tvivl om, hvad jeg skulle gøre. Fordi jeg vil gøre dig glad. Men min frygt holdt mig tilbage. Jeg forstår dig godt. Da jeg var lille, var jeg med i en bilulykke. Og jeg har hele mit liv gerne været pilot. Men det kommer ikke rigtigt til at ske. Men det kan jeg. Det forstår jeg ikke. Jeg kan blive pilot. Men du tør jo ikke. Men jeg kan overvinde min frygt. For din skyld.